Det er dem på sig. Hvad er det der? Det der kunne det sit. Nej. Sit. Duftig. Tag sand. Åh, hvor duftig det er. For mig er også godis. Så godt. Rippa. Sit. Mm. Tag sand. Vaktas. Duktig kisse. Men, oj då. Tag sand igen. Åh, vad du är duktig. Nej men.